Namaste. Jeg hedder Isabelle og er yogalærer, mindfulness-instruktør og coach i Life and Yoga. Det er næsten december måned, og jeg elsker jul, så jeg er kommet i julegavehumør. I samarbejde med nogle fantastiske sponsorer har jeg igen i år lavet min yoga-julekalender med et lidt anderledes twist. Når du tilmelder dig julekalenderen, får du hver dag tilsendt en mail med inspiration, undervisning, julegaveidéer, tips og opskrifter, som kan forsøde din måned lidt. Og som du ved, er december gavernes tid, så jeg har været så heldig at få sponsoreret nogle lækre produkter, tøj, bøger og behandlinger, som du kan vinde i en af kalenderens konkurrencer. Da service er en vigtig del af yoga, samler vi kalenderen samtidig ind, så vi kan gøre måneden bedre for andre danskere også. Jeg glæder mig til at se dig i december. Namaste.